Godmorgen og rigtig hjertelig velkommen til dagens udsendelse. I dag vil jeg give dig hele 8 tip til, hvordan du kan forbedre din e-mail marketing og forbedre din omsætning i din webshop. Du vil blive overrasket over, hvor meget man kan tjene, hvis man sætter sin e-mail marketing op rigtigt. Klar straks. Kom i gang. Velkommen til The Morning Show. Business og marketing hacks uden filter. Din morgenfriske vært er Jakob Blæsbjerg. Rigtig hjertelig velkommen tilbage til udsendelsen af mit navn, det er Blæsbjerg. Noget af det, som jeg hører rigtig tit, når jeg sådan snakker om e-mail marketing med folk, det er, at det er noget gammeldags, noget, der er ikke rigtig nogen, der bruger det mere, hvilket bestemt ikke er rigtigt. Der er rigtig mange, der bruger det, og der er rigtig mange, der tjener rigtig mange penge ved at gøre det. Og så hører jeg også det her med, hvornår skal jeg gå i gang? Kan det betale sig for mig at arbejde med e-mail marketing, hvis jeg har en relativt lille webshop? Jeg har måske mulighed for at skrabe 1000 brugere sammen i løbet af et år. Kan det overhovedet betale sig for mig at sætte det her e-mail marketing op? Jeg vil ikke sige det sådan et jo tip, men jeg vil godt lige vise dig 2 cases her, hvor jeg har hjulpet nogle mennesker til at nå, kan man sige, deres potentiale i forhold til, hvor langt man kan nå med de her e-mailadresser. Lad os prøve at kigge på det en gang. Det som, jeg kan selvfølgelig ikke afsløre, hvilke webshops det er, fordi så kommer vi lidt for tæt på. Men det vi kan se her, det er, at vi her har 2 cases. Den ene case her, det er en case, hvor der bliver omsat for 163.912 kroner. Og det er jo så inden for de sidste 30 dage. Ud af det beløb, der er 45.000 eller 28% af beløbet, altså kommet fra Klaviyo for e-mail marketing-delen, og det er bare et Klaviyo-system. Man kan lave det samme i Hey Loyalty eller hvilket som helst andet e-mail marketing-system, bare man kan finde ud af at styre det rigtigt. Der er flows her. Flowsene her, de udgør så 11%, og kampagnerne udgør 17%, og vi har altså også her en, kan man sige, en indtjening per bruger på 1 krone og 10 øre. Det er jo fint nok. Hvis vi tager den anden case og noget heroppe, der er der vel et par tusind modtagere, vil jeg tro, give or take. Hernede, der er der færre modtagere. Det er en relativt lille webshop med en omsætning på 20.836 kroner totalt set. Men det, der er interessant, det er, at webshoppen hernede formår altså omsætte for 11.346 kroner ved hjælp af sin e-mail marketing. Og det udgør mere end halvdelen af den samlede omsætning på webshoppen. Ud af det, der udgør 32% af det, der sker her, det er flows. Og der er sådan også, at det kampagne udgør 22%, og der er sådan en indtjening per bruger på 2,75 kr. Per bruger, per modtager her. Så det alene, de her tal alene, bør jo animere dig til at sige, godt, det her e-mail marketing, det må være noget, jeg skal i gang med. Hvad er det så for nogle tip, som jeg vil give dig her i dag? Noget af det, som vi i hvert fald skal have kigget på, det er flows. Det er ret tydeligt, når man kigger ind over tallene her, at det her med at sætte de her flows op, det er der altså noget, der er penge i. Hvis vi lige prøver at kigge på det igen sådan ganske kort, så kan vi sige her, at den ene udgør 11%, så 18.163 kroner omsætning på 30 dage, og den anden udgør 32% af omsætningen med 6.662 kroner i omsætning på den måned her. Og det der er i det, det er, at de her flows er sat op en gang for alle, og så skal man principielt kun lige kigge dem over en gang, men måske opdatere dem en gang hver tredje måned, for lige at sørge for at holde helt styr på det. Og så selvfølgelig til julen måske lave et særligt julevelkomstflow med nogle julenæsser i. Men ellers er der faktisk ikke rigtig noget arbejde i det her. I forhold til det, der ligger i de her flows, hvad man kan tjene på det, så er det altså en relativt beskeden indsats. Jeg tænker egentlig, at vi lige prøver at hoppe ind på tavlen i gang, og så vil jeg prøve at tegne de her flows op for dig, så du får en idé om, hvad det er for nogle flows, du skal have lavet, og hvordan du får dem lavet, så de kommer til at fungere lige så godt, som de flows, der er på computeren her. Kom, vi går hen til tavlen. En stor del af succesen, når vi snakker e-mail marketing, ligger jo i de her flows. Det så vi før i de eksempler. Selvfølgelig er det også vigtigt at få sendt nogle kampagner afsted. Men de her flows er nogen, man får lavet én gang, eller ikke én gang for alle, men man får dem lavet, og så kan de ligge måske 3-6 måneder, uden man egentlig behøver at gøre ret meget ved dem, fordi det er nogle generiske størrelser. Der er selvfølgelig noget med jul, man skal prøve at lave noget om der, med lidt nyt topbanner og sådan nogle ting. Det er meget naturligt. Når man nærmer sig jul, så maler man det hele lidt julefarvet, og hvis man gør det til påske også, jamen, så skal man selvfølgelig også gøre det der. Ellers så kan man egentlig vedholde de her flows, som jeg her viser dig, stort set uændret hele året. Så, og de vil faktisk komme til at generere rimelig meget omsætning, uden man egentlig skal røre en finger i princippet. Så lad os lige prøve at kigge ind i de her flows en gang. Se, det er meget naturligt, at det første flow, man starter med, det er et velkomstflow. Og et velkomstflow, der er et simpelt velkomstflow, som jeg lige vil prøve at vise dig her.
Det der er i det, det er, at hvis man gerne vil have rigtig mange tilmeldinger til sit nyhedsbrev, så kræver det altså, at folk de har et incitament til at tilmelde sig et nyhedsbrev. Så nu går jeg ud fra her, at du enten har givet fri fragt eller en rabatkode i dit nyhedsbrev. Altså for at tilmelde sig din kundeklub på et pop-up, så tilmelder sig det her velkomstløb, så er der altså en rabatkode. Der er et meget grundlæggende flow, man kan starte med, sådan det simple flow, hvis man kan sige det sådan. Lad os tage det simple flow herover. Man modtager her en e-mail, den modtager man umiddelbart efter man har tilmeldt sig nyhedsbrevet, og der er jo selvfølgelig en rabat her i. Der er en eller anden form for rabatkode her i. Så langt, så godt. Hvis det så er, at man ikke får købt noget, så skal man til den store overraskelse selvfølgelig ikke snydes for at glemme at bruge sin rabatkode. Det er her, der er rigtig mange, der fejler. Når man laver et velkomstbrev, de tror, en mail er nok. Det er det ikke. Lad os bare sige her, at vi her venter 24 timer. Så sender vi et nyhedsbrev mere. Nyhedsbrev nummer 2 skal selvfølgelig indeholde rabatkoden igen. Du kan stadig nå at bruge den. Hernede, der er det sådan, at nyhedsbrev nummer 3 dukker op. Og der kan man måske godt vente 24 timer mere, måske 48 timer mere. Lad os bare sige 48 timer mere fra den her mail, der blev sendt. Det var da frygteligt. Jeg tror, der er velkomstbrev galt i halsen. Jeg har også været lidt tør for kaffe. Det er ikke så godt. Nå, det går nok. Eller så må jeg lige finde noget vand. Se, det der er i den mail hernede, det er jo, at den skal man selvfølgelig ikke modtage, hvis der man allerede har foretaget købet op i den første mail. Man skal selvfølgelig heller ikke modtage mail nummer 2, hvis man har foretaget købet ved at have fået den første mail. Det kan være, at man slet ikke skal have de her mails, hvis man når at foretage købet, inden mailen den bliver sendt. Det vil næsten være en teoretisk situation, for det øjeblik folk tilmelder, så skal den her mail til skydes med det samme. Inden for ganske få minutter skal den bankes afsted. Det kræver integrationen selvfølgelig fungerer mellem dit pop-up-system og dit e-mail marketing system. Og hvis du bruger et system, hvor, så for eksempel som Klaviyo eller HeyLoyalty, hvor pop-up'en er integreret af systemet, så kan den skyde det med den samme til folk, så de kan modtage den her rabatkode. Og så skal rabatkoden selvfølgelig også stå på pop-up'en, hvis der er en rabatkode, du arbejder med. De skal ikke modtage en mail nummer 2 eller mail nummer 3, men de skal ikke hernede have sådan en sidste chance mail, hvis det er, at de allerede har foretaget købet. Sidste chance mailen hernede, der gør det altså ikke noget, at du maler den netto gul og virkelig giver den gas. Så det her det er sådan et simpelt velkomstflow. Så kan man også lave et komplekst velkomstflow. Du kan sige, den første mail er stadigvæk den her rabatkode, så det er den samme. Det vil sige, at de modtager en rabatkode. Nu kan der jo så ske to ting, at folk har foretaget sig et køb eller ikke køb. Og så kan man faktisk arbejde ud for dem her og sige, hvis du ikke har købt endnu, jamen så skal du selvfølgelig have en påmindelse, ligesom den her over, hvis du har foretaget et køb, så skal du selvfølgelig over i et post-købflow. Og det her post-købflow er faktisk noget, som der er rigtig mange, der glemmer at lave. Det her med lige at sige tak for ordren. Selvfølgelig skal man sige tak for ordren, når folk de lige har været forbi ens webshop. Det er faktisk lidt tip nummer 2. Husk nu at lave det her post-køb-flow. Det er faktisk vigtigt, at folk de lige får mange tak for dit køb, så vil der være en større sandsynlighed for, at de vender tilbage og køber noget mere i din webshop. Det er jo ikke post-køb-flow i sig selv. Kan også være en trigger, hvis der du vælger at smide et opfølgningstilbud i her. Hvis du bestiller noget mere end for de næste 24 timer, kan du nå at komme med i pakken, og så skal du ikke betale ekstra fragt, for eksempel, hvis det er det, du får gøre. Så er der altså en mulighed her. Det kræver, at du kan styre din webshop. Det bliver sådan lidt mere komplekst, men muligheden den foreligger. Men ellers så gør du simpelthen bare det, at du her fortsætter dig nedad, og igen præcis det samme som herovre, 48 timer efter, og så har du ligesom de her to typer af velkomstflow. Et simpelt lineært flow, og et komplekst flow, hvor man indretter sig efter den adfærd, folk de udviser, når de køber noget. Når man siger post-køb-flow her, så er der nogen, der laver et helt tredje velkomstkøb eller velkomstflow, hvor man laver en decideret indlæring, eller man prøver at lære folk, hvad det er for nogle varer, man har i sin webshop, hvad er det for nogle brands, man kører, hvorfor har man valgt dem, og hvad kan man tilbyde ud over det, som de allerede har købt i webshoppen. Det er mere en slags uddannelse i de produkter, man har. Hvis der du sidder og sælger nogle lidt komplekse produkter, som hudpleje måske kan være, eller hvad ved jeg, særligt dyr kaffe for eksempel, hvis det er sådan noget, du har, jamen så kan det godt være en god idé at fortælle historien om, hvorfor at man har valgt de her forskellige brands og lave det i et velkomstflow, som bliver udløst, når folk har foretaget sig køb. Og det hernede, det kan godt være både 5 og 10 e-mails langt. 5 til 10 mails.
det kan det fint være langt her, hvis det er, man ønsker at lave den her uddannelse af, hvad det er, man har, hvad det er, man har valgt sin webshop, hvor folk skal komme tilbage og købe. Så det er ligesom sådan de to første flows. Vi har velkomstflowet her, velkomstflow, så folk de får købt noget, og vi har et, når de har købt flow. Så begynder det sådan ligesom lidt, men det jeg altid tit hører det der, hvad så med den her tabkur? Altså tabkur er ubetinget. Det er nok det mest hippe i branchen, når vi snakker det her. Og hvad er reglen så? Må jeg sende alle en tabkur-mail? Nej, det må du ikke. Du må kun sende en tabkur-mail, hvis du har tilladelse til at sende dem en e-mail. Og det e-mail marketing system, du skal bruge til det her, skal selvfølgelig kunne holde styr på, om der er en permission, eller der ikke er en permission. Er der en permission, så kan du sende den her mail. Er der ikke nogen permission, skal du ikke sende den her mail. Det her flow her ligner lidt det første flow. Man kan vælge at sige, man kan lave det sådan en mail, eller faktisk to mails. Ikke? Man kan vælge at sige sådan et to-mails flow. Det ene, det er, at du siger, fint nok, vi skyder en mail afsted. Det gør vi typisk, skal vi sige, en time, 45 minutter, en time, efter folk har købt, eller ikke har købt, lad os bare sige, at den og den går afsted efter 45 minutter. Når jeg har puttet noget kurven, har forladt din kur, din website, så går der tre kvarter, så får en mail med en reminder. Den her reminder her indeholder ikke nogen rabatkode som sådan. Det behøver ikke gøre overhovedet. Det skal bare være en nem måde at komme tilbage og få købt produktet på. Så kan det være, at du gør det, at du, og det skal du faktisk gøre, at du lige laver en mail nummer to, og det er sådan noget typisk 20 timers flow, 20 timer efter. Jamen der sender du lige en reminder, at det er absolut sidste chance for at købe det der i kuglen. Nu kan man lave det her mere eller mindre komplekst. Man kan gøre det sådan, at man ser fint nok, hvis det er, at folk ikke har foretaget køb i forvejen i min webshop, men jeg har en permission til at sende dem her, så kan jeg sende en tredje e-mail ud med en rabatkode i. Normalt så vil jeg gøre det, jeg vil bare give alle en rabatkode med tabkurflow, fordi så lærer folk bare at sidde og vente. Men det første gang, jeg skal købe noget, det kan godt blive dyrt at gå ud og prøve for en kunde til at komme tilbage og nå så langt som hertil. Så her, der kan jeg godt finde på at sige, fint nok, hvis det er 20 timer, så lader det lige gå 48 timer, og så smider jeg her en rabat til folk, og så får de faktisk købt det her. Det her flow er ekstremt effektivt. Det fungerer rigtig, rigtig fint. Og det leder lidt videre til det næste tip, som er et win-back flow. Hvis nu vi her skriver win-back, et win-back flow, og det er ikke fordi det hele skal drukne flows, når først har lavet dem en gang, så kører det jo. Et win-back flow fungerer på den måde, at nu har du ikke købt noget, nu bruger du bare den samme tegning. Det kan vi godt sætte os at gøre. Nu har du ikke købt noget i for eksempel en måned, tre måneder, og det er her, du ved noget om din webshop. Hvor lang tid går der imellem hvert køb? Er det hver fjerde uge? Er det hver sjette uge, folk normalt køber? Eller er det en gang i kvartalet? Der skal du afgøre med dig selv, hvornår du vil sende den her win-back. Hvornår har jeg tabt min kunde? Når de ikke har handlet igen hos mig, for eksempel bare at sige tre måneder, jamen, så vil jeg godt sende dem en mail. Så sender jeg dem her en e-mail og siger, det er længe siden, du har handlet hos os. Og den første mail behøves ikke nødvendigvis være med en rabatkode. Hvis det er, at de ikke reagerer på den her mail, så vil jeg, når det er en win-back, gå ud og sige, fint nok, når det er tre måneder siden, de har købt hos mig sidst, og de principielt er tabt som kunde, eller så er det ikke en win-back. Jeg har tabt dem som kunde, så er det dyrt for mig at få en ny kunde, så gør det ikke så meget, at jeg her giver en rabat. Og den får de der, og så kan du sige, her igen 48 timer, hernede, der laver vi igen den her netto-gule, der skriger en lille smule med en gul knap og sort tekst i, og en lille sort ramme rundt om, hvor vi råber, at nu er det sidste chance, vi skal nå at bruge den her rabat. Det er med til at animere folk til at få brugt den her rabat. Det fungerer rigtig, rigtig godt. En anden mailtype, som vi lige kan tegne op her, lige tage den med os, det er Browse Abandonment. Vi skriver bare her BA som Browse Abandonment. Sådan der. Browse Abandonment. Hvad er det så? Jo, Browse Abandonment. Flowet er det flow, der bliver trigget, når jeg kommer ind og besøger din website. Jeg kommer på din webshop, selvfølgelig, du ved, hvad det er. Igen, du har permission til at sende mig en mail, så må du ikke lave den her. Du kan slet ikke lave den, uden du har den. Der er en permission, og det vil sige, at det øjeblik, jeg kommer ind på din webshop, og besøger her din webshop. Sådan der. Jeg vælger ikke at købe noget, men jeg vælger til gengæld lige at kigge i kategori. Sådan der, og jeg vælger faktisk at se produkt 1. Sådan der. Så nu ved du noget om det. Jeg har ikke puttet produktet i kurven. Nu kan du faktisk lave en mail ud fra den viden, du har der, og sende den til mig med nogle produkter fra kategorien
kategori 1, hvis det var det, det var, og produkt nummer 1 i den her mail, det kan animere mig til at købe den. Jeg vil ikke bruge rabatkode, jeg vil ikke gøre noget som helst andet, bare sige, vi har fundet noget, du måske kan lide, vi har lige valgt at sende det til dig, her er det så præsenteret. Det er vigtigt, at den her får en spærretid, så det ikke hver gang, du kommer på sitet, du bliver bombarderet med det. Nogle arbejder sådan meget aggressivt med sådan 3 dage måske, typisk sådan 3 dage til 7 dage. Og det vil egentlig sige, at når der jeg modtager en mail, så går det 3 dage, før jeg kan modtage den samme e-mail igen. Ikke den samme mail, men en kategori browsing mail op til 7 dage. Nogen vælger 14 dage, men det synes jeg næsten er for lang tid, for det gør egentlig ikke noget, at man følger lidt op på folk, har besøgt ens webshop. Det skader bestemt ikke. Det er de flows, der skal til, for at du kan få rigtig gang i din butik. Det næste, du så skal arbejde lidt med, det bliver måske sådan en lille bitte smule komplekst, og alligevel ikke rigtigt, det er segmentering. Og når jeg siger en lille smule komplekst, så er det fordi, der er en regel, som du skal prøve at se, om du kan arbejde efter. Jeg skal nok lægge en video hernede under, som kun handler om segmentering. Nu rører vi det bare lige kort. Segmentering er vigtig for, at du ikke ryger spam. Vi skal helst have så høj en åbningsrate som muligt, for ikke at komme i spam. Det, som sagt, jeg lægger lige en video hernede under omkring segmentering. Skal jeg nok huske. Det handler om, det er, at du laver et segment, der hedder 15 dage siden de har åbnet sidst. Det er det segment, du kan sende til altid, når du lige får lyst til at lave en ekstra e-mail. Du skal helst sende sådan en 2 e-mails, måske 3 e-mails om ugen. Så dem er på 15 dage, der åbner ind. Hvis 15 dage kan du altid sende til. 30 dage kan du så sende til relativt ofte. Det vil sige, dem kan du sende til sidst på måneden også. For det er dem, der er meget aktive i dit system. Så har du dem, der er det 60 dage siden, de åbnede sidst 90 dage, og det der er 180 dage. Og så herude, der ryger de ud og sletter dem. Godt. Kort omkring det her. Det betyder jo, at når du sender til 15 dage segmentet, dem der åbner inden for de sidste 15 dage, det kan du altid sende, fordi de er meget aktive, de venter på at få noget fra dig. 30 dage, dem kan du sende sådan sidst på måneden, når man sådan er kommet ud over sådan den 15. og 20. stykker, hvor folk de måske ikke har så mange penge tilbage. Det segment, der ligger her i 60 dage, jamen det kan du sende til først på måneden, og det kan du sådan set sige, jamen det er ikke, fordi jeg har noget særligt tilbud. Hvis du sidder og har et særligt tilbud, så kan du vælge at sige, alle dem, der åbner inden for de sidste 90 dage, så får du næsten alle dine aktive e-mailadresser med i det her segment. Og hvis du går helt ud til den, der hedder 180 dage, jamen så sender du til The Full Monty. Hvis du sender til folk, som ikke har åbnet inden for de sidste 180 dage, og du kontinuerligt med at sende til de her folk, så ender du altså i spamfælden. Jeg skal nok lægge et link hernede under til noget mere omkring segmentering. Det er en lille smule tricky. Jeg tænker faktisk lige, at vi hopper tilbage og tager de sidste par tricks, så du kan få gang i din omsætning i din webshop. Kom, vi hopper tilbage til bordet. Så fik vi kigget på de første råd, og jeg håber lidt, at de her flows, de har givet lidt mod, lidt blod på tanden, til ligesom at komme i gang med at få kigget ind i de mulighederne, der ligger i de her flows. Der er altså virkelig rigtig mange penge at hente, og det er lidt det her med, når du får sat de her basisflow op, altså velkomstflowet, et postkøbflow, altså det efterkøbflow, det kan man ikke rigtig tjene så meget på, men man sørger for at, ligesom at hjælpe kunden godt ud af døren, der er tabt kur. Der er, som er et absolut must, så har vi Browser Bandman, som også er super, og Winback, som kører. Segmentering er afgørende. Jeg ved godt, det kan virke en lille smule komplekst, men når du først begynder at sidde og arbejde der, så er det ikke så svært. Det er bare vigtigt, at du får det gjort for at undgå at ryge den her spamfælde. Godt. Hvad er de sidste 2 råd, så også, som jeg kan komme med her? Det er et flow mere, og så det er ikke rigtigt et flow, det er mere en trigger. Altså det her med, at når der sker noget, Så gør vi et eller andet, og der er altså en glimrende mulighed i systemerne for at lave en fødselsdagsmail. Det er altid sjovt at få en gave til sin fødselsdag, hvis man er rigtig smart, når man laver de her flows, så kan man jo gøre det, eller den her trigger der, man lige trigger, sådan lige skyder den her første fødselsdagsmail af, måske en uge før folk de har fødselsdag, så de både kan nå at få en chance for at ønske sig noget af de gaver, man kan smide med i e-mailen, altså de steder sådan reklame i. Og så kan man sige, på din fødselsdag vil du få en særlig overraskelse fra os. Vi glæder os rigtig meget til at fejre din fødselsdag sammen med dig. På fødselsdagen, der kan man så vælge at sige, at man smider en rabatkode afsted. Måske på 50 kroner. Det kan være fri fragt på det næste år, når man laver. Hvad det nu kan være, man synes, det kunne være sjovt at give i fødselsdagsgave. Den eneste opgave, den eneste forhindring ved fødselsdagsflow, det er, at det kan godt være ret svært
og folk til at aflevere deres fødselsdag til dig. Noget du kan gøre i stedet for, det er at lave sådan en jubilæumsflow. Det fungerer på samme måde, men så kan man jo sige, at det gælder på tilmeldingstidspunktet. Så det vil sige, at når folk har tilmeldt sig dit nyhedsbrev eller din kundeklub, som du selvfølgelig skal kalde din kundeklub, når der er gået et år, jamen så kan du sende dem her, at du har nu været medlem et år hos os, det vil gerne fejre sammen med dig. Her er der en lille gave i form af gratis fragt, 50 kroner gavekort, et eller andet, hvad du nu synes, der kan passe ind i din forretning. Så tingene, så man både føler, at man faktisk får noget af værdi som modtager, og som også ligesom holder folk fast til din webshop, for det er jo det, der er formålet med det her. Hvilket system skal du så vælge? Og det er det sidste tip i dag. Systemvalg. Hvad skal du være opmærksom på, når du skal ud og vælge et e-mail marketing system til din webshop? Der er kun én ting, som du skal være opmærksom på, og jeg har været hen over det et par gange her i løbet af udsendelsen. Det er, du skal være sikker på, at det er fuldt integrerbart med den webshop, du har. Du skal have alle de data ud, som du overhovedet kan få fat i. Fra din webshop skal du have kopieret over løbende, kan man sige. Det skal flyde over i dit e-mail marketing system. Sidste ordre, om folk har været på webshoppen, hvilke produkter de har kigget på, om de har efterladt noget i kurven, hvornår de har lavet det første køb, hvad de har købt, og hvornår de har købt. Alle de her ting er jo forudsætninger for at få alle de her flows til at fungere. Så det vigtigste tip i dag er faktisk også måske lidt det sidste, eller i hvert fald mere sådan klargjort her. Det vigtigste tip, det er, at det skal være fuldt integrerbart til din webshop. Kig dig rigtig godt omkring. Hvis du sidder og har et e-mail marketing system i dag, som ikke er fuldt integrerbart til den webshop, du har, så skal du have det skiftet, og så skal du skifte over til et nyt system, hvor du kan arbejde med alle de muligheder, som du har fået her i dag, serveret nærmest på et sølvfad. Det giver altså omsætning i kassen. Hvis du sidder og har nogle spørgsmål til noget af alt det, som vi har været igennem her i dag, så er du meget, meget velkommen til lige at droppe dem i en kommentar under videoen her. Så vil jeg selvfølgelig vende tilbage til dig så hurtigt, som jeg overhovedet kan. Hvis du synes, videoen her var god, og du kunne bruge den til noget, så er du hjertelig velkommen til lige at stikke videoen her et like. Tryk på abonner, måske der tryk på klokken, så ses vi nemlig igen i fremtiden. Tilbage er der bare at sige, at jeg ønsker dig en helt fantastisk dag. Jeg glæder mig rigtig meget til, at vi ses igen i fremtiden. Ha' det godt så længe. Hej.